står her med kampens spiller, Pontus Texel. Du scorede som sagt hattrick i dag. Tre flotte mål. Kan du beskrive de mål for os? Altså, det første, det er rimelig tidligt i kampen, synes jeg. Jeg får den i dybden, og så spænder jeg egentlig bare ned alt, hvad jeg kan, og så satte den ind bag målmanden, ikke? Og hvad med de to andre mål, da? Åh, de ligner lidt de samme. Jeg får også en bold i dybden og scorer på den, og så det første mål var faktisk et hovedstød på hjørnespark rimelig tidligt. Som jeg faktisk har fået på film, så den kommer nok til at se senere. Ja, det var et godt mål. I vinder jo selvfølgelig ret komfortabelt i dag, men hvad var der negativt i dag? Kunne I have gjort noget, der var bedre? Jeg synes, vi havde nogle perioder på uden bolden, hvor det gik så godt. Vi havde lidt for få mand med ned bagved og havde lidt for stor mellemrum mellem midtbane og forsvar. Super. Tak for det.